Hej og velkommen igen. Nu vil jeg prøve at filme igen. Og det er simpelthen det samme med Jonas. Ja. Og jeg prøver en midt i stedet for. Ja. Prøv at jungle. Ja. Igen. Igen. Det er nok derfor, at vi tabte. Næh. Jeg gjorde det faktisk fint nok. Jeg gjorde det faktisk godt. Du gør sgu også. Jeg gjorde det godt. Ligesom mig. Nej. Altså, var det ikke det der, hvor jeg spillede Olaf? Nej, jeg tror ikke. Spil support, tror jeg. I don't know. Me too. Og så har vi en Caitlyn og Soraka bot. Og en Cindy top. Og en Faggot jungle. Ja. Og en pro League of Legends spiller midt. Niklas, man må ikke lyve. Og slet ikke, når det gælder LOL. Bak. Og så regner vi selvfølgelig med carrier. Ja. Og jeg spiller også mod Yasuo. Ja. Gør du? Ja. Jeg spiller altid mod den, jeg selv er. Det er fordi jeg kigger på min egen side. Jeg spiller Du mod... spiller mod Kalista, tror jeg. Eller Vayne. Jeg håber det er Vayne. Ej, jeg tror faktisk det er Aurelian Det er Soul. fordi jeg kigger på min egen side. Det var for at se om du var vågen. Okay, jeg spiller Aurelian Soul. Det behøver du ikke. Ja, det er en relation. Ja. Fint nok. De har to, de ser bot. Hvad laver han? Han skrider bare. Ja, okay. Fint nok. Men okay. Og som altid er jeg jo pro. Han skal bare spille god på video. Hvad? Ikke noget. Fokus på gameplay, Jonas. Ja, Niklas. Jeg gør det fint nok, selvom jeg ikke har fokus på det. Ja. Jeg kan ikke gøre noget. Og det er her, så er det vi tager skjold der. Hvad laver du også? Imod en Aurelian Soul. Hvad er det der? Jeg styrer ham sådan det. Hende. Er det ikke ham? Jeg ved det ikke, det er også lige meget. Se hvor meget jeg flækker alle sammen. Jeg tror sgu han vækker. Jeg hader fluer. Fluer? Ja, det tror jeg alle gør. Men jeg hader dem virkelig meget. Jeg hader myg. Det gør jeg også. Det er bare lort. Nej, det er myg, det er ikke lort. Ej, men jeg hader dem. Det gør jeg sgu da også. Som en sindssyg. De spiser dig i nat. Bare sådan du ved det. Heldigvis har jeg ingen på mit værelse. Hvorfor bliver du... Så sig dem noget. Du kan sgu da ikke nå det alligevel. Stadig. Hvorfor skulle jeg sige det, hvis du ikke kan nå det? Det er spillet. Du kan ikke nå det jo. Du står i lover. Vi taber. Hvorfor? Nej. Vinder. Så er Jonas i gang. Det siger han hver gang vi går ind i game. Vi taber. Når der er gået et kill. Vi taber. Ja, fordi det passer. Hvorfor? Og vil du vide hvorfor? Jeg fik et gank. Det vi har dig. Og jeg har lige fået kill også. Det er fordi hun ikke klarer sig. Fordi hun er så fucking svag. Det siger alle noobs jo. Det er bare fordi du er junk, fordi du ved du feeder, mand. Damn.
Rigt. Hvem? Dig. Hvorfor? Det blev du lige rigtigt der. Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Sådan en ikke. Du hørte det godt, du ville bare ikke indrømme det, du hørte det. Nej, jeg hørte det ikke. Hvad sagde du? Du sagde til mig, vi tager midt, fordi at du er midt, eller sådan noget. Så sagde jeg, eller fordi du mener, at jeg feeder, eller sådan noget, ikke også? Så sagde jeg, det er derfor, du spiller jungle, så kan du ikke feed. Det kan du godt, men ja, det jeg mener. Så derfor, ja. Jeg sagde, vil du vide, hvorfor vi taber? Jeg sagde det, fordi jeg er midt, og så bare fordi jeg døde der, fordi jeg fik gank. Og så vil jeg sige, at... Ja! Hvorfor siger du så? Det er et eller andet på grund af, at du feeder, derfor du jungler. Ja, fordi det er derfor, du spiller jungle, fordi du kan ikke feed i jungle, rigtigt. Ja, okay, nej. Jeg indrømte ikke lige det du sagde, vel? Jo. Niklas, Nej, har du nogensinde fået konfiskeret din mobil? nej, Har jeg. klump. Så de kommer flere kamp. Og Vej, hun er bare så OP. Nej, Egentlig. jo, det er hun. En fucking pige, der går rundt med handsker. Bodybuilder handsker. Jeg fandt ikke noget bodybuilder gør der, den handsker der. I don't know, altså. Hvad så? Der er jo stor mand. Okay, 3 midt alligevel. Easy. Og der er 3 midt. Spild af tid. Spild af tid, siger jeg bare. Jeg går ned og tegn. Er du klar? Hvad laver hun? Nu dør hun. Til se, så kommer den til at kille den, når den er low. Hun kajter Så det er low? Okay, shit. Hun kajter der. Fucking gå væk! Klar? Evelyn! Kom nu! Ja. Kill. Go. Lille feeder. Kom nu så, Rakke. Dæk mig. Hvad laver du? Drikker. Burde du så ikke være fuld? Jo. Ja, Det er også derfor, jeg tog det. Jo. Tog lidt hvad? 2 det. 2 med. De skank. Ja, jeg kommer. Jeg har ikke goldt. Hvorfor ikke? Det har jeg bare ikke. Hvorfor ikke? Jeg får det lige. Så skynd dig. Sådan der. Nu kommer jeg. Altså, jeg går bare på hende her. Going on! Kom så! Take her! No skill! Triple!
kill. What a triple kill. What a... Oh my damn, a triple! Eller hvad han siger. Oh my god. Double kill. Oh my god, triple kill. Oh my god. Nej, oh. vel. Jeg gør ingenting lige nu. Den ene hånd er i mit vejr. Eller i mit vejr. Hands in the air. Min ene hånd rører jeg på. Min ene hånd rører min stol lige nu. Okay. Godt. Endelig. Det er fordi det der er sket, når jeg pingede. Eller jeg kunne pinge med varer ved at... Nu no. Jeg skal være 2 midt hele tiden. Kom med et old. Kom med et old. Jeg har brugt alt. Okay. Jeg kommer om lidt. Når jeg lige har taget det her. Kan jeg så komme? Should I go mid? Ja. Or should I go bot? Er du ready? Ja. Okay. Here I come. To save the day. Nej! Så du lære det. KS! Godt. Jeg siger bare tak. KS. Men okay. Jeg skal Jeg blive gider fedt ikke. jo. Nu ved jeg, at jeg ikke skal hjælpe længere. Hvorfor? Du hjælper mig jo. Du gav mig et kill. Lille KS. Hvorfor? Det skal Jungler. De skal give den lane killet. Så de kan klare sig. Yeah, men jeg var jo, jeg skal være tank, eller hvad? Skal jeg ikke det? Den er ward. Vil du ikke have den her ward her? Nu er for sent. Jeg har min ene hånd på min stol lige nu. Okay. Jeg har begge mine hænder på bordet. Peace. Og endelig, mand. Nu har jeg ult. GG, vi vinder det her. Jeg sagde, vi tabte for sådan 2-3 minutter siden, eller et eller andet, eller mere. Nej, det gjorde du da ikke, vel? Jo. Dø! Ja! Gad. Tak. Jeg har 2700. Er det godfuld? Det er sgu da fucking nemt det her jo. Jeg tror ikke nemt. Jeg tror ikke spillet det var så nemt. Jeg sagde lige, jeg troede ikke nemt at det var spillet. Skal du til Drake? Nej. Jeg holder bare, det kan du sagtens tage. Jeg kan ikke tage den. Jo. Her. Ja. Så gør jeg det bare. Jeg tror sgu jeg dør. Det gør jeg ikke. Dem. Hører du stadig den der sang der? Ja da. Den er virkelig god. Mhm. Det er jo utroligt. Kalista, hun er den nemmeste at tage, men hun har fået flest kills. Hvorfor er det utroligt? Fordi hun har flest kills. Hun har den bedste score. Så næsten. Det kan godt være. Det er ligesom at sige, du har 100 kills, og der er en, der har 5 kills, og de andre, de har 4 kills. Ja. Så kan du nemt tage hende jo. Til hvem? Det giver det samme. Det er bare en anden sammenhæng, men alligevel. Kom så. De er alle sammen top, tror jeg. Ja, og han er rimelig fucked om der. Ja, faktisk. Kom. Nej, vent. Jo, egentlig. Gå på dem. On my way to save the day. Kom nu! I'm just going on him. Kom nu.
har 4000. Jeg var sådan, dø! Jeg har 4000 gold. Jeg er 700. Skål! Hvad drikker hunden af? Niklas. Hvad? Hvad drikker hunden af? Hvad drikker hun af? Hvad drikker hunde af? Vand. Nej, hvad de drikker af? En skål. Ja, What the fuck? men kan du ikke se det? Hvad drikker hunden af? Skål. Kan du ikke se det? Nej, jeg kan høre det. God. 8-2 alligevel, ja. 3-1. Dårlig start, men han er bare god. Ja, det ved jeg godt. Tak. Altså, jeg talte til mig selv. Og for dig selv, du har du kun 3-1. Ja, det er sgu da også en god score. I forhold til 8-2. Ved du hvad? Du holder bare din mund. Fuck, du har mange farm. Mange farm. Meget farm. Ja, minions, det hedder jo mange. Nej, det var sygt lavet. Tak, Niklas. Jeg skal også lige til at sige G'et, men så døde du. Der kom 2. Prøv at se mig, så fik jeg begge. Så kom der en mere. Jeg er stadig G'et. Sygt. Ja, Tak. vi skal bare game hele dagen, mand. Skal vi ikke? Hvorfor? Jeg skal ikke snakke i videoen. What the fuck? Hvad er det lort, han køber ham der? Men, Ham der sol der. er du en sol? Ja. Jeg skal kalde ham sol. I don't care. Nej! Ja. Det var mit kill. Vi får snart tower top. Vi skal tower ned. Vi skal top. Ja. Ned med top tower. Den venter vi sgu den, tror jeg. Og jeg har fundet ud af, hvad jeg skal købe til veje. Så tidligt, mand. Ej, sidder du og fapper? Nej. Ikke sidder og fapper. Du ved ikke engang, hvad det betyder. Jo. Og du skal heller ikke sige det, hvis du ved det. Det er okay. Må jeg ikke kigge? Nej, ikke på video. Så sætter vi bare sådan en biblet over. Nej. Jo. Nej. Jeg andre ham. Væk. Hmm? Vacation. The mains. The brains. Ej. Jeg går lige op og tager Darius. Easy. Så Darius er bare easy kill dog. Men der er kills kommet op. Oh shit. Dø. Så må du ikke sige. Det gør jeg alligevel. Hvis du ikke kan klare sig. Dræber du mig så? Nej. Det er bare pinligt. Det kan jeg jo godt se. Han er i level 11. Eller nej, 9 hedder det. Hvad fanden? Nu går du væk, Kalista, mand. Skrid væk fra mig! Du skal ikke råbe. Jeg vil ikke dø. Og Ja. Skal man han kom lige der. Ja, jeg var sådan, nope. Hvorfor bruger Singed hans ult og hans Q? Jeg spiller mana. Hvorfor? Det skal fucking meget. Ja. Jamen, ud i ingenting. Det skader godt nok meget, hva'? Ud i ingenting. Det vil jeg sgu også indrømme, det skader meget.
Kom nu, bot. Har du brug for hjælp? Nej. Det skulle man bare tro. Hvor? Det var sgu da meget godt, det her. Er for mig, ikke også? Jeg har så god humor. Ja, fordi det var en joke. Hvad? Det var nemlig en joke, at det var godt for dig. Dø. Nej. Jo, Jeg flasher ikke engang over muren. pinligt. Hvordan kan det happen? Men det kan også godt være godt nogle gange, fordi så kan de flashe over muren. Jamen, jeg Nå, nok. faktisk, det var faktisk ikke EVP. Easy nok. 10-3-5 score, tror jeg cirka. Nå, tak for at se med. Like, subscribe, hvis I vil se mere LOL gameplays. Og så med Jonas. Hej hej.